Halløj og velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille Fortnite, og jeg tror lige, at jeg tager den her lidt op, fordi det er da irriterende i længden det her. Nu tager vi hæsset af, det er skide godt det her. Det er jul i Fortnite, og hvis I ikke kan se det, så er jeg blevet rigtig fin her. Jeg har sådan et kostume, jeg havde til noget introfest for nogle år siden. Jeg tænker, at det skulle jeg da lige have på. Så det har jeg taget på i dag. I lægger måske mærke til her, mit webcam er lidt anderledes, end plejer. Det vil sige, der er sådan en grøn skærm. Det er fordi, jeg plejer en green screen. Men da jeg tog det her kostume på, jeg ved ikke, det er den her farve her. Jeg vil meget gerne gå ind i det green screen, når lyset kom på det, så det blev sådan lidt mærkeligt. Og det gad jeg ikke rigtig have. Fordi så lignede man, altså jeg er usynlig nogle gange, det gad jeg ikke. Så er jeg hellere, at der lige var sådan afrunden bagpå. Men det er nok ikke noget, jeg lægger så meget mærke til. Hvor jeg ser pissehamrende dum ud i det her. Jeg ved ikke lige, det er nok den dummeste, jeg har haft. Jeg ved ikke. Ikke udover, det er mega bøvlet at sidde i, fordi den her hele tiden, den, så gruer jeg den ned. Så er der også pissevarm. Så nu tror jeg lige, jeg tager lige den her af, bare lige for nu, så. Men jeg kommer til at bruge den hele videoen, fordi jeg er en idiot. Sådan er det. Men, vi spiller lidt først noget duo med Saki, og så joinede Jesper og Værsinger. Så spiller vi noget af Scots med dem. Så det får jeg nogle clips af her. Inden I får de clips, både køerne ind i itemshoppen. Jeg ved godt, der står none. Det er en bug, da jeg har skrevet min kode ind. Og hashtag ad, hashtag sponsor, hashtag epic partner, hashtag reklame, hashtag alt muligt. Ja, som man nu skal sige, I don't know why, men det skal man. Jeg synes, det er mærkeligt ud, shop. I don't know. Men der kommer forhåbentlig en masse juleskins. Jeg har set en masse af dem. Åh, jeg glæder mig. Det bliver en dyr måned, det her. Der ryger mange V-Bucks. Ja, har jeg råd til det hele? Nu må vi se. Nå, lad os komme i gang. Så fik jeg da også endelig det rap her. Det har jeg da ventet længe på. Åh, helt ved altså. Det er pissegrimt. Og det er et kæmpe skam, jeg ikke har den. Det vil jeg se, at man gerne har haft. Vil du gerne det? Han er voldgrim. Jeg var lidt dyr, kom. Der er også en i helt guld, og så er der en i sådan blå med klap for øjet. Fuck, han er guld. Vi skal... Hvor er det henne på mappet? Vi skal derhen. Der hvor det sniger. Nej, der. Der. Wait, hvad er det for en... Nej, det er ikke der. Det er der? Der. Ja, ja, det er vores. Hvad er det? Jeg ved ikke. Det er en ny bygning. Ja, det skal jeg kunne finde ud af, så kunne man. Det kan jeg ikke. Jeg okay, miner mig igennem. Ja, der er isblokke, men de tager et under årsmadder. Det kommer ikke til at ske. Ja, ja, jeg har ikke noget. Du har smadret gulvet. Våben! Er du? Nej, det kan man ikke. Våben! Jeg er ude at kønne. Men det er da også, jeg ikke noget våben. Satans! Jeg har fundet en SMG. Nej, så er der en flopper ind i den her, så hvad er du det? En flopper? Ja. Jeg har brug for et våben. Det har du. Åh, her er den her. Ah, shotgun ham der. Selvfølgelig er en shotgun. Han er low. Det er også. Hvor er det ham? Nej, 1 HP. Kæmpe løgn er med 1 HP. Okay, jeg ramte ham 4 gange. Nej, det er fint, men den skal selvfølgelig kun 17. Okay, jeg ramte ham i hvert fald 4 gange. Det er pisse hammer, jeg ikke havde løbet rundt her. Det er så sat, der er jo ikke nogen, der er ikke nogen våben. Jeg har fundet et våben. Der er en på mig. Øj, det var ikke dig. Det var samme skin nemlig. Okay. Hvad ser jeg, Kønne? Hvor er du henne? Look at me! Kom her. Nej! Jeg tager med 1! Du er klar? Meat! Sneaky. Det kan skade igennem builds eller sådan et eller andet. What the heck? Nu stemmer. Og de gænger med ads, de der piss game. Han fik mig. Fuck, Niel. Og så kommer jeg med en RPG. Og han fik sig selv. Og han nokkede sig selv. Giver din nissehue også bare gas, når man glider? Ja, ah, den er glow. Det er den altså. Og så er man lige drar til siden ja, her. Ja, den når man med i luften. Der er krat i med 3. Åh, så er det måske worth nok. Kan lige, havde du ikke en mini også? Nå, du kan bare tage de 2 af, selvfølgelig. Hvad er det, hvis færdigt at se den her led? Wait! Jeg er kul! Wait, what? Prøv lige at stå stille. Det er altså voldt meget liv, det her. Det kan man ikke smadre den med bids, måske? Nej, det kan man ikke. Nej. Kone hedder. Skide godt. Joink! Ramt ham! Det er sådan her, han er som gæld. Vi får is på! Er en knocked? Nice. Han er skaldet. Han er lige under dig med en RPG. Oh, okay. Så tager jeg RPG her selv. Gør det. Så gør det. Han gjorde det. Sådan. Eller... Masser af mats. Ui. Ui. Jeg fik 112 fra ham der. 11 på hit. Go. Så rammer os. Oh shit. Ja. Man tager vel fall damage med dem? Ja, det tror jeg. Okay. Det var ikke særlig effektivt. Ej, det var ikke så længe. Hey. Wait, man kan bygge nu med dem. Wait, what? Oh. Så, okay.
Men de er selvfølgelig også blå nu. De var grå sidste gang, var det ikke? Jo, så skal der kræt ind med at rotere. Så gør det. Så laser. Så gør det. Men kan man også give få dem også, så? Ja, ja, ja. Oh, hvordan kommer man så ud af dem? Jeg kan ordentligt købe ud. Nej, jeg kan ikke farme imens. Og så kommer man sådan, at man lader den bare stå, men smadrer den ikke mere. Hvordan hopper du? Hvordan gør du det? Du kan se på skærmen, står der ikke sådan noget stop hiding? Nej, det gør det sgu da også. Ja, skide godt. Jeg er blind. Hvad, der var sådan en timer på den, nede i højre hjørne. Jeg What are you talking about? Wait, man får flere... Silikornet? Nej, nej, nej. Snemænd, de genererer over, altså man får flere over tid. Han er skaldet, oh. Jeg er blevet sniped, han smed i busken. Fuck! Ja, han er nødt til at... Ja, jeg er nødt til at skal... Gør det mod dem, kunde! Du havde da set det. Oh! Du har den der. Død med den der, ja. Og jeg kan match. Fucking hell. Oh, nej. Ah, masser af HP. Main slut ligger... Ja... Satans. Han, big tag. Det er ikke dem her. Ligger. Det er så ikke dem her, men snemænd, det er dem gider spille. Og endelig mig. Fuck, han har en shotgun. Han har en big pump. Okay. Fuck you. Du. Det lyder godt. Oh. Yes, en new gun. Ja, det ramte mig det der. Okay. So smart. Men tak godt, jeg har et medkit. Hvor den? Nede under fra. Okay, den skyder ikke så meget, Malone. Der er langt noget. Den er lidt mærkelig. Åh, spis min snekugler! Jeg nok er ham! Åh, fanden. Fuck, det var mærkeligt. En guld skar. Igen! Gør det igen, kønne! Åh, min simpelthen sidder fast. Skide godt, okay. Fint! Go, go, go! Ja, det overlever jo ikke det her. Fuck. Go, go, go! Altså, du kom ind! Okay, vi tager lidt par floppers med næste gang. Ja, yes. Og får en zone, der ikke er modsat af mappet. Jamen, der er godt gang i den her. Prøv at se alle de buske der. Med lys i, det er mega pænt. Det er kræt med hjulet. Ja, det er det altså. Der mangler altså nogle slikstok eller sådan noget. Ja, det gør der. Edit. Eller gør det her. Get in. Jeg tester. Okay, det går, vi ikke begge to skal teste. Vi tester begge to. Yeet! Det gør man. Okay. Godt testet. Wow. Coward. Jamen, jeg havde allerede mistet liv, så tænker jeg. De skinner, de grønne. Jamen, det er også det. Found an XP coin. Hov, jeg har en snitbold her lige med. Okay. Jeg bliver laser af nogle andre. Ja, du. Jamen, det er de andre der. Ja. Ja, det er dem der. Oh my god, de fuckede mig op. Skadede den? Jeg tror, den skadede 80. Oi! De er rigtig forvirret, tror jeg. Nej! Nej! Ah, det er det, man kalder unlocko, og så kommer om den anden. Og du fik kjælde. Ah, det er selvfølgelig... Det er selvfølgelig mindre heldigt. Da du sagde, du havde skrevet dem 160 hver, og du kunne bare gerne have det kjælde. Jamen, det er det. Jeg skulle lige være sikker på, at jeg kunne se dem der. Giv mig noget skjold. Tak. Giv mig en tak. Det skal bare spørge pænt. Ja, jeg spurgte godt nok efter, at jeg havde set, hvad det var. Men nå, skadet... okay. Skimmer en sniper. Tak. Hvor er han? Hende han løber over omkring respawn derinde. Ja, han er knocked. En mere, bam. Men er da godt pyntet her. Der er crackshots. Så han altså bare stået 10 på os. Vi har ikke skinnet. Ja, det kunne faktisk være meget grinende. Og nu skal jeg også købe det. Det bliver sgu da pisse dyrt. Du sagde, at de steins var grimme, og du ikke ville lade det. Jamen, men hvis man kan stå og lolle med ham der, fordi han var også over et andet sted. Jeg er ret sikker på. Du kan sende rundt omkring. Det var sådan en isversion. Nej, jeg synes, jeg så med et andet sted i farve. Så hvis man går og lolle, så vil jeg da gerne have det. Nå, men det er chavu. Mange dank. Det er julen, der er kommet tidligt. Det er faktisk jul. Men ja, yes. Det er julegaver.
Se her er han også. Se. Ja, men der får du ikke lov til at gemme dig. Jo. En eller anden dag gør man. Oh fuck, okay, jeg er spottet. Hvad sådan der? Nej, okay, det er du ikke meget for, mate. Han er irriterende. Ja, han er lethal. Han er død. Nice. Det kan sådan en mand lige op på bakken. Yep. Den der? Ja, men den er lige lavet. Jeg popper lige med et kæde med sammen, bare lige sådan. Jeg har lidt det, når jeg kommer ind. Kan du smide bare en lille smule mas? Jamen, nej, jeg spillede det op. Jeg troede, du tog det med. Nope, det så jeg slet ikke. Jeg farmer mit eget mand, det er jo heldigt. Der ligger 1000 mas ud i stormen. Hvad skal vi med det? Jeg har to tilbage, what the heck? Wait, what? Nå. Skide godt. Har vi snemænd? Nej. Oh, jeg har bunet ham. Dang. Ja, han er ramt hvid. Okay. Han bygger så bare op. Jeg er ikke flere mas. Skal jeg ansigte på ham? Ja, jeg kan ikke waterfall. Jeg tror, jeg er død. Jeg er død. Bare det ham. Okay. Lige. Nice. Jeg havde ingen match, jeg kom ned for. Og der var jeg derom. Det er selvfølgelig ærkade. Det er lidt uheldigt. Jeg har brugt hans vej. Ja, men der var jo en storm der. Get absolutely flagged, mate. Kæmpe flægt. Ej, med kant. Oh. Nej! Absolut direkt. Ja, jeg vil gerne bygge den af. Det tænker jeg først over bagefter. Wait, jeg skal bare skifte skin. Stop. Stop. Hvad? Kønne, du... I kan ikke have begge samme juleskin. Jo, det er bedste juleskin, det her. Det kan ikke. Jo. Du kønne, du er nødt til at finde et andet. Nå. Så kan han to lukker først. Der bliver vi at spille. Jeg spiller med det lige hele dagen. Det skifter ikke. Kom igen, kønne. Jeg skifter ikke. Top. Jeg skifter ikke. Du udlægger jo fuldstændig. Jamen, ja. Så bliver jeg jo nødt til at skifte, altså. Du udlægger fuldstændig dynamikken. Vi kan jo ikke have ujævnt antal juleskins på den måde, ikke? Så bliver jeg jo nødt til at skifte det her. Det må du gerne. Og husk at like den her video, hvis I nogensinde har holdt jul. Skide godt. Jeg fik kul, og jeg fik kraty med en big bomb. For hej, Sejleren. Undskyld. Undskyld. Ej, hvorfor er der ikke nogen bomb i alle de rum, jeg går ind i? Han er medkit. Ja. Okay, det var ikke noget skjold. Hov, jeg fandt kul, Saki. Mere kul herovre. Hvor mange stykker er der? 5. Jamen, så kunne hey, hallo, du. Ja, bare lige se. Stop med at fiske mig, mand. Du rammer lige dilleren. Hov. Åh! Oh. My god. Hvor er du henne? Okay, nu synes jeg, du skal være ordentlig derovre. Snemænd. Nej, vent, det var heller jeg. De skader mig. Jeg ved ikke, hvem du tager de snemænd, der lå derovre kønne. Ej, så... Nej, så... Silent begik selvmord. Væk i selvmord. Så sat. Han faldt ud af hotellet. Jeg er lidt langt for mig, man. Ej, her ligger Sejlerens hjul. Og så er du bare danser på hans grav og alt muligt. Det der respektløst. Og det her, der går ud. Kæft, den swinger. Nøj. Ej, vent. Woogie. Ja, mere til. Hvor er den her? Hold op, den er sat skæv, den snemme, mand. Så bliver lige zoomet lidt ud. Ej, Kønne, jeg vil lige prøve noget her. Du er lige så stille, ikke også? Ja, så stille. Okay, er jeg klar? Ja. Okay, this is 18 plus. Ej, nej. Ej. Åh, helvede. Der ligger en blok der, hvis... Nå ja, solen kommer også. Eller hvis de skyder os, ikke også? Så vi ikke længere er... hvis de skyder en af mig og Jesper, ikke? Så er det bare 2 health bars. En snemand. Kan man være 2 i den samme? Nej. Kønne, for helvede da. Jeg føler ikke med, at jeg kigger på emotes. Ej, vi giver den 10 minutter, så fatter kun den. Okay. Op til venstre for helvede, Kønne. Nå. Wow, ja, du. Skide godt, don't. Yes. Run, dude. Nå, vi skal lige den rigtige vej. Vi skal ret langt. Ja, jeg har 1 minut til at danse. Det går, at vi skal tættere på zonen og så danse ind. Jeg ramte en 80. Nice.
Ham herovre. Angreb! Ham lige over os. Der er også nogle bagved. Okay, wait, jeg er så fast i træ. Ja, jeg er så fast i træ. Okay. Det er træls, man ikke kan samle den her op på den samme knap, som man gør alt muligt andet på. Ja. Au, au, au. Han er nok til at have med den. Nice. Sådan. Jeg vil så laser det, men Der er en. Er der en oppe i træet? Bare for razet. Ja. Kom nu til den. Vi var mig. Det synes jeg, at du skulle... Den er ikke klar. Fuck. Oh my god. Kønne, du er nødt til at blive der. I er nødt til at blive der. Sæt jer og blive. Jeg tror måske, jeg splittede den. Jeg nakkede en. Jeg er død. 1 HP. Fuck, det var ikke en Jesper G. Jesper. Nej, jeg kommer på hjem! Nej. Jeg isede mig selv. Så jeg giver kønneskynden på den der. What? Der er en oven reboot ran på sig, Jesper. Jeg kan mat. Jesper er 21 liv. Res ham, kønne. Ja. Du har ham. Sådan, res Jesper, res Jesper. Tag res mig. Hej lige. Nej, baby. Nej. Oh, man. Hvor er det uheldigt. Oh, nej! Oh, nej. Kønne! Jamen, jeg er sgu da fanget her. Han er ramt. Hvorfor lå du derinde til at starte med? Fordi jeg skulle igen. Og den anden er skattet. Knocked. Nice. Og den anden, han er bare, han er fast as fuck, fordi jeg ramte ham. Wait. Nåååå, på den måde. Jeg er forvirret. Hvem er i live? Der er et nyt hold, der kommer. Oh, der er nogen, der er født fra dig. Oh shit, jeg blev ramt af en eller anden. Ej, jeg er død, jeg blev ramt af en slipper. Ah, fuck. No! Ja, okay. Jeg tror også, jeg blev ramt af en. Årh, zone! Hej, så skal jeg fandt ikke noget af, hvad der skete i hele den fight. Nej, der var... Må ud, eller da jeg kommer hen på siden der, så ser I et skin, der ligner kønne fuldstændig. Nå, det var så ikke mig allerede. Nej, og så begynder du at samle en op, i stedet for skyde og sådan noget. Det er jo fordi, jeg skulle til at reload, og så lagde han bare lige ved siden af mig, og så valgte han at samle ham op i stedet for. Lå han ved siden af? Ja, jeg kan ikke finde ud af at lage eller lå. Det kan jeg ikke finde ud af. Åh, nu har vi mobbet mig nok med det. Jeg kan ikke finde ud af det. Kommer til at blive en katastrofe. Det kunne være rigtig sjovt, hvis vi var en kat og ikke en hund. Hun er strofe. Hun er strofe, ja. Ej, den er ikke lige så god. Hun er det pæde, det bliver en katastrofe. Ej, du er bedre. Ej, nej, okay. Det er der, tak. Jeg kan høre en chest. Jamen, de har den der nye. Oh my god, den er frustrerende. Den var efter. Ja, den er godt nok i tænden nye. Jeg har punet ham, ikke? Ingen, han er læst. Nu har punet, mate. Sådan der. Jeg hader den der nye snibboldgun der. Den er forfærdelig at spille mod. Til at gå ind og gøre det i folks chat, og så kan de gå ind og sige, åh, han sidder med newbunnet. Jeg har lige bestilt 8.000 newbunnet til dig, Jesper. NP. Okay. Oh my god, Zaki, jeg har lige bestilt 25. Kæft, det er mange views. Det er sådan en anden version af den danske metode. Tusindvis af dollars. Den danske streamer metode. Ja, præcis. Vi kommer inden jul, Frotnoller. Vi kommer inden jul. Der er 700 trøjer, der skal pakkes. Og det tager altså lige en rum tid, især når der står individuelt navn på. Så meget halvt og modighed, makker. Men den kommer inden jul. Sådan. Er det de der e-sports-trøjer, eller hvad? Ja, yeah, de første par stykker er begyndt at komme i dag. De kommer over 4 omgange, nemlig, fordi der er så mange. Okay. Ja. Var der virkelig nogen folk her? Ja, nok 3. Men jeg fik lidt hjælp. Oh. Ja, der er en. Det er sejleren. Ja. det var ham, der hjalp mig. Best damn snowman, I've ever seen. Oh, jeg er nødt til at gå på. Flyet er ikke nødt til at gå på den her paraply her. Undskyld. Jeg har ikke lige regnet med, det ramt. Ups. Wait, hvad fanden sker der? Der er boys i en båd. Der er snemand i en båd. Hvad så, drenge? Men han kører den også. Snemmen. Ham der kører den, han er også snemand. Nej, det ser jeg hyggeligt ud. Hey, stop lige, boys. Ham der, hvordan kan han det, ham? Hallo. Hey, du har en guldpin 90. Den smider jeg lige. Jeg ser nogen derovre. Jeg tror, det er de der snemmand, der kører i båd. Wait. Jeg fik snemmændene. Lad det ikke. Fuck, jeg fik et chok. Nå.
på vej hen mod os. RPG. Der kommer også nogen fra farmen. Hvordan fanden ramte? Ved du hvad? Det er ikke det. Jamen, jeg får mig med. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg blev ramt af den der. Jamen, er det virkelig et problem? Hvis jeg har den i hånden, så sker der jo ting. Nå, det er den. Nå, ja, det kan så. Nå, det er den, der eksploderer. Jeg har med en busk. Den skader igen en buske. Skader igen en buske. Kom, også lige med en reload nu færdig, det er mate. Åh, oh, nice. Er ingen match, okay. Jeg har ham. Han har skjold, fuck. Ja, han fik mig. Ja, der er en, der er udstående for mig her. Jeg kigger. Jeg kan ikke rigtig gøre andet. Ser du det, kunde? Jeg kigger. Ser du det, kunde? Jeg kigger. Der er han. En, men snemmer syd. Oh. Shit. Der er et squad. Jeg kan heal. Han forstår ikke rigtig penge i de snebolde der, tror jeg. Han kan lade være med at heal, kan han. Ja, det vil han meget gerne. Det er også uheldigt, at den rammer ind igennem tre gange. Ja, det må være fedt. Han har John Wick gunnen, tror jeg. Åh, oh, det lyder sådan. Oh. Der er en, der pusher. Hvor ramte en fint. Nu er der en, der fall. Ja, en, den sidste. The great fall. Haha, han glæder bagud. Åh, oh, en snemand. Ja, det her, det kan godt kunne bruge det game. Nope. Han er lige ved siden af dig. Åh, oh, det er en over dig. Han er 33 hvid. What? Han... Yay! Jeg tror ikke, hvad der skete. Really nice. Ja. Nå, okay. Sådan, vi vandt. Jeg kan vandt til det. Han er laser. Sådan. First stage nu. Og what? Næh, okay. Satan. Det er min build. Han er laser. Varm. Han der bliver. Og sidder. Varm også. Ja, yeah, ja, yeah, hvad skal yeah. man med liv, altså? Det er bedst. Jeg godt, de kunne ramme nogle af dem. Skide godt. Det der, det er så sygt, for vi er nu om okay. en vinkel. Du bare også prøver bare at trolle mig. Du kunne godt lige have fået et chok, synes jeg. Okay, vi venter med at gå ind i huset, så går vi alle tre ind på en gang. Okay, ja, okay. Du går ind. Kig den anden vej. Vi må ikke se, hvor han går. Fuck, Pille! Vi skal ind og loote! Jeg finder mit eget skjold. Wow. Jeg er ret dårlig til gemmeleje, så tænker jeg. Det finder jeg ikke alligevel, det der. Du har sikkert prøvet at lægge den i badekarret. Har du ikke? Jo. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Han har sikkert stadig sit inventory. Jeg prøvede at gemme den, men så var der ikke noget at gøre gennem stedet, så han skulle med alligevel. Nej. Oh. Julemanden kunne ikke komme ned igennem skorstenen, så han var efter at gaverne på skorstenen. Det holy shit, man. Fat Santa. Jop, er der slet ikke noget hul i skorstenen, det gør det derfor. Kom en båd. Han nok ham der. Han var lidt irriterende. Ja, bitch. Båd ned bag jer. Han prøver at rest. Så skal de snedboldes. Han prøver at rest også, Aki. Ham kan du, ja. Jeg kommer der ikke. Ja, nej, jeg dør på grund af stormen nu også. Oh shit, den laser. Ja, yeah, sådan her. Fucking hell, jeg ramte ingenting. Oh my god. Wait. Oh, du er. Ja, det bliver en lang tur, men jeg tager afsted. Yeah, det er bugget, så jeg faldt ud over. Nå, det er selvfølgelig heldigt. Han er ramt 48. Prøv at overskubbe mig. Han var ikke bugget med dig. Hvad er en mini-serie, hvis du ville have nogle af dem? Sådan, når du det? Ui. Det havde næsten været smart, hvis jeg bare havde lavet ham dø, og så kunne det se kort, og så kunne vi risk, men... Ved du hvad, nu får du lov til at gå hele vejen med tilbage med mig. Det andet blev mere heroisk. Og så er det... Oh, what fuck? Ja. Så sidder han her. Fuck! Jeg fik chok. Det. Han er virkelig slidt. Han er død. Kæft, jeg fik et chok. Jeg synes godt, jeg hørte en, men jeg tænkte, det er nok bare dig, fordi jeg kiggede. Jeg har nok, ja. Jeg kiggede, og så så jeg, at du løb derinde, så jeg nåede bare dig. Og så begyndte han bare at skyde med den der mega tag han havde. Jeg fik chok. Ja, det er... ja. Thank you for the help. Han var bare inde og kigge på juletræet. Ja. Det er også svært at vælge. Det er et stort udvalg, så det er svært at vælge, hvilken man lige skal have. Det er også min ace. Jeg har muligvis stået her, mange. Hold op. Jeg har muligvis stået. Hvor er det bare på harten? Tak, Danas. Jeg har også spillet, lol. Der kom 4 mand i hovedet på mig. Det er jo sjovt. Ja. Oh shit, vi prøver at tage en mand. Kan I tage mit kort? Køn... Nej, Jesper, nu er jeg skudt. Wait, hvor fanden er jeg skudt? Oh, shit. Ja. Hans kort! Jamen, vi er jo bare løbet væk. Jamen, for helvede, Køn, hvorfor råber du ikke mit kort? Fordi der stod ikke reboot card. Det stod ikke, at... Jeg troede faktisk, det var taget, for det stod ikke på...
på skærmen, før jeg skiftede til den anden teammate. Det er også irriterende, hvis du går over, så godt du gjorde det. Lige klar på, at jeg gør det, Gunnar, så rundt forkerte vej. Ja. Ja! Du, ja. Går du skal med det, hvor er det vi racer, Gunn? Er det helt ind i hot, vi racer? Ja. Yeah. Det må jeg gå op, så kan jeg lige spise min Bueno imens. Det er bare Bueno. Mhm. Bueno, er det sådan noget gamle mennesker? Det er sådan noget kinderchokolade. Men mega godt. Ja, det er også dyrt. Mega godt. Men kønne betaler ikke selv, så er det okay. Ja, men det kønne, jeg købte det ved grænsen, der er lidt billigere. Åh, jeg kønne, du bor stadig hjemme og får alt betalt og sådan, ikke også? Jo. Det er sådan, kan du huske dengang, tak. Dengang. Fede tider. 3 måneder siden. Oj, oj. Oj, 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 jeg husker det som var det 3 måneder siden. Så. Thank you. Det var nogle skud. Kan man snipbold en, der er nokt, drenge? Prøv lige, kom her. Prøv at vente lige, jeg kaster juleskin på dig. Eller snemmand. Okay, prøv lige. Min er ikke recharged. Han er gemt. Jeg har gemt, jeg gemmer ham. Jeg kan ikke se ham nu. Nej, han er basically væk. Kom. Nej! Jeg har en ny. Okay. Jeg har gerne en ny. Jeg er på vej. We are getting in! Nå, no. Nice! Åh, det er dumt. Det var ærgerligt. Nej, de ikke så det. What the heck? Hvad nice? Husk at give den her video et like, hvis I nogensinde har set en snemand. Husk at give den her video et like, hvis I nogensinde har set en snemand. Der skal ikke meget til for at like sådan en video, hva'? Like den her video, hvis du ånder. Og den her, den dips. Hvad? Skal jeg bruge en video? Jamen, det er jo træls, fordi jeg optager også, så jeg har jo taget den. Du stjæler bare hans content. Ja. Kender du? Jeg må muligt bare gå ind her. Han er ikke død, han er død. Tak. Det er jo bare gerne en million for det egentlig. Hallo, ham der. Men der er en trap der. Kommer en ny på mig ind nu. Jeg okay. Kommer ind med en snibbold. Okay, jeg er nok død. No. Ej, Cylon, jeg skal resist. Jeg skal... Cylon, hallo. Cylon? Det der, Cylon. Det der, ikke? Cylon, han disconnecter. Cylon, han disconnecter. Han løb i luft. Ikke i luften, i stedet. Hvor var der ekstra snibbold? Der er flere. Jeg har en lille til en anden. Raoul Gillette, the best a man can get. Ja. Yeah. Jeg vil gerne have nogle lille. Jeg er kun en. Jeg lægger et big shield derinde. Gunnar, du tager det med, kan du? Nej, jeg er i gang med at tage det. Lægger et big shield til nogen. Jeg vil have det. Jeg er på vej. Hips. Lille en gave. Nej, der er no way. Jeg havde set den trap en gang, der vi var nede foran. Lige dernede. Nu kan jeg ikke mærke den. Lige dernede. Der så jeg, der var en trap, så tænkte jeg, ej, den der kommer jeg ikke op alligevel. Det er lidt sjovt det her, det er jo helt lidt. Wow. What? Hvordan gjorde du det? Fint. Hvad er der med zonerne i dag, mand? Hvor er I så dårlige til at lande, dreng? Jamen, jeg ved det ikke. Ja, dreng. Er det fedt at spille julefeedlut? Det er skide godt. Sådan der, jeg ramte en til Sofias. Ej, jeg ramte nok ikke. En nok. Der er en tilbage. Julefeedlut! Ram 80. Jeg kan passe. Han er low. Ja, han er fløj langt. Jeg har ikke nogen mats. Så er jeg bare lige her jojinger alt. Jojinger. Jeg fik 3 missal. Stærkt. Så jeg siger ikke, det er ligesom vi mødte Kobbeldik, at det bare er gået ned ad bakke med zoner. Kobbeldik, han er krat i med bare her. Køst os. Det har han altså. Forbandet os den lille svinhund. Ja, jeg tror sgu det er ham. Wait, what? Kom igen, airdrop. Wait. Man kan godt åbne til tyngdekraft. Du. Jeg ved, at droppet. Der er et weapon arsenal her. Ja. Jeg er klar med hunting. Så, drenge, der er snebolde her. I kan bare komme og tage. Ja. Det var de bedste typer, der er i sneboldkrig.
blev tilbage, og så bare lavede snibbolde. Ja. Supporterne. Jeg bygger en snemand. Ej. En nok. Og hvorfor er de samlet alle sammen op? Der er en tilbage. Jeg føster lige ham her. Reload snemand, come on. Han er her. Han ramte 80, han ramte 80, han ramte 80. Jeg lavede snibbold. Alle lavede snibbold. Jeg er klar. Nej, ikke nu. Han er der. Ja, jeg er klar. Jeg er klar. Okay, jeg ved ikke, hvor han er. Nej, jeg er der. 2. Jeg ramte ham, Bare lidt HP. Okay. Nice. Sådan. 360 no scope. Oh shit. Bye bye. Jeg står bare så toxicity der. Jeg rører ud i vandet, man. Jeg smelter. Help. Det er ikke.